YouTube. Nej. Ellers så kan YouTube jo ikke engang høre mig, Simon. Hey, jeg kan høre jer om på en kris. Nej, Simon, det er mit træ. Simon, jeg er lige bagved dig, og jeg kan... Og hvis... Hallo, hvis I finder... Hallo, hvis I finder en kris. Hallo, hvis... Hallo, hvis I finder en kris, så lad være med at dræbe den. På grund af, jeg har nemlig en sæle og en... sådan... Ja, dem kan man jo ikke ride på. Jeg har fået en... Hallo! Nej, bare til engang. Jeg riger på min gris. Jamen, jeg riger på min gris. Jamen, jeg er over ved det der træ, og jeg ser, at jeg riger på min gris. Freja, hjælp! Freja! Hallo, hvor er I henne? Hallo, hvor er I henne? Hvad? Hey, fuld jernarmer. Crazy, jeg skal have min sag. Rasmus! Løb! Hallo, bare løb! Hallo, jeg er hen ved det store træ. Herfra. Skynd dig, bare løb, Freja. Løb! Nu! Vi skal væk! Væk! Løb! Epic! Jeg er også hen ved et stort træ. Ja, men... Yeah, jeg har Betty. Nej, hallo, der er en med fuld jernarmo derinde. Hallo, hallo, er I inde med spawn? Prøv at se, hvad jeg har. Jeg har Betty. Knock, power, V og knockback 2. Oh my god, det er en psyko en. Ja, det er også ham, jeg sagde. Jamen, hen til det store træ, på grund af Rasmus er et kneb derhenne. Hvor? Okay, så. Hallo, hvor er I? Nå, der. Hallo. Nej, Niels Andreas, hvor er du? YouTube, der er musik i baggrunden på grund af Natasha, ser og hører det. Min store søster. Hey, der er ham med fuld jernarmo. Nej, hallo, han har sådan der ultimativt svær.
Han bruger sit Enderpearl. Nej! Hallo, Simon, jeg fik det enchanted golden apple. Simon, jeg vil gerne have postplanen, eller et eller andet. Jeg vil gerne have guld. Hallo, Simon, må jeg gerne få guldsværd også? Peter, Simon, Peter! Freja, jeg har guldbuster til dig. Simon, nej! Jeg skulle bare give Freja fucking ammo. Ja. Enchanted bosser? Prøv at vent, jeg går efter der var. Næste gang, så går vi først skal vi nok ham der som vi er imod. Ikke give dem før, så skal det være mega hurtigt. Altså, jeg er stadig i live. Dem heller, vi går ikke ind i den mere, fordi nu vi så lidt. Vi skal nå indhen næsten alle. Jeg har også guldsværd. Med. Hallo, kom til spawn. Hallo, kom til spawn. Du skal nok ikke gå til spawn. Altså, hallo, jo, bare kom til spawn. Det er mig og Freja, der ser og owner spawn. Vi ser og holder vagt til spawn. Næste gang, så gør I ikke det der. Jamen, så vil Freja jo have død, Simon. Så vil det kun være mig, der nærmest var i levende. Her, Freja. Gå og lad nippel. Er det aftale? Ja. Fik du 2 golden apple? 2 eller mega? Nej, jeg fik kun 1. Men Freja, jeg gav Freja en normal. Hallo, er du ude i ørkenen, Niels Andreas? Nej, han er stadig i live. Han er stadig i live. Hey, der er en i spawn. Ja. Men han er helt vildt noob. Han kan ikke engang nå at slå. Han har kun et træsværd, ikke noget armor eller noget. Altså, er du ude i ørkenen, eller hvor er du? Jeg er ude i skoven. Ah. Kompasset peger det ind mod spawn, eller hvad? Det peger hen på den nærmeste player, du er tæt på. Er der en med fuld jernarmor i spawn? Ja. Nå, det er bare Freja. Hey, jeg har fundet ham. Jeg kommer nakkende bag ved ham. Han har et ildbue. Det er ham, der nakkede Rasmus. Gå væk. Gå væk. Hold dig væk. Noob. And ja, men de kan ikke klare os. Hallo, har du et sværd? Har du et sværd? Okay. Hallo, jeg har 2 buer. Han skyder efter mig. Er det... Hvor er han? Jeg tror, han er derovre. Hvor? Derinde.